Velkommen til Joblog. Joblog hjælper dig med at organisere og målrette din jobsøgning. I Joblog tilføjer du, hvilke job du gerne vil søge, eller hvilke job du har søgt tidligere. Det er også her, du tilføjer aktiviteter som netværksmøder, samtaler eller andet, som du mener er vigtigt for din jobsøgning. Og alle job, du finder interessant på Jobnet, kan du nemt overføre til Joblog med et enkelt klik. Med Joblog har du hele tiden fuldt overblik over dine planlagte og afsluttede opgaver. Du kan se, hvad der fungerer godt, når du søger job, og hvad du kan gøre anderledes en anden gang. Du kan også nemt sætte mål for, hvad du vil opnå på en dag eller en uge, og krydse en opgave af, efterhånden som du bliver færdig med den. På den måde får du fleksibilitet og kan selv styre din tid. Når du tilføjer en log, deler du den med din jobkonsulent. På den måde får du mere ud af dine samtaler, når I mødes, og sammen kan I planlægge, hvilket job du gerne vil søge. Vi håber, Joblog vil være en hjælp for dig. Du finder Joblog på min side under min jobsøgning på jobnet.dk.